Kalle, havde vi ikke aftalt, at du skulle lave en komparativ analyse over metaforernes signifikans? Beklager. Det er politiet. Luk døren op. Jeg kan sgu ikke lukke en dør op. Man kan åbne en dør, man kan lukke en dør. Luk den op, det er noget volapyk. Hey, Teresa. Er du fuldstændig forrygt at komme anstigende med et kilo has til min retorik-dingsefest? Fanden er han. Det er Pagens nye filibus. Hvorfor hedder han Pan? Det er fordi, han er psykopat. Han er ordblind. Ja. Hej. Hvad er du, Johan Sisager? Ren dommerkendelse. Få tre gode råd. Rør ikke Pans penge. Hvor meget har du flækket? Jeg lægger dem jo for helvede til Pan, han kommer ud. Rør ikke Pans bil. Kalle. Det er min mor. Jeg er jo Audi'en, den jeg har lånt. Og du rør ikke Pans pige. Jeg tænkte på, om vi skulle gå i byen engang. Så kan du da lige godt bare skære din pik af. Det skulle det første Pan gør, når han kommer ud af det fængsel, hvis du så meget som rør hende. Det har jeg gjort. Meget endda. Kalle er simpelthen så træt af sådan nogle fyre, som tror, de bare kan komme og få den dyppet, og så og man bliver rigtig glad, og det faktisk er rigtig dejligt. Og det er det bedste i verden, når du rører ved mig. Og jeg overhovedet ikke tænker på andet end, at jeg er ligeglad. Fanden, de tabersvin. Står der piller ved pigen? Pæten er en fri mand med et baseballband. Hvis du er heldig, så kommer du til at samle dine tænder op med brækkede fingre. Så kigger Ben ned i posen. Så er den fuld af penge. Og hvor er de så nu? Nå, dem har vi naturligvis afleveret til politiet, ikke? Har I noget af sauce and island? Når man ikke kan mærke sin pik, så bliver man i grunden en helt flink fyr. Jeg får måde, at du bliver fortørnet over, at jeg lod mit vand ud over dit motorkøretøj. Lod dit vand hvad? Nu holder I kæft med det fint lort. Det er alvor, det her. Siger du, du ikke vil hente mad til mig? Eller måske ikke Pagens filibus? Gud, jeg da røv nogens filibus.